Hvis du skal ud og rejse, så skal du muligvis have vekslet nogle penge, og det kan godt blive dyrt, og selvom det umiddelbart ser gratis ud. Du vil nogle gange i lufthavnen se sådan en tavle her, hvor du kan se, at de køber og sælger forskellige valutaer. Jeg skal lige flytte mig, så du kan se helt hernede i bunden. Jeg var hernede. Der er deres træk, nemlig står no commission. Det er sådan en måde at sige, det koster ikke noget at veksle. Ja, det er sådan en sandhed med modifikationer, ikke? Fordi som vi kan se her, så er priserne meget forskellige, alt afhængig af, om de køber eller sælger din valuta. Forskellen imellem de to, det kalder man for et spread. Og det er simpelthen bare en anden måde at tjene penge på. Så det de gør, er, at de køber euro af dig eksempelvis, relativt billigt, altså for dem, god handel for dem, dårligt for dig. Og hvis du så gerne vil købe det, så vil de gerne sælge det til dig rigtig dyrt. Så de tjener rigtig store penge på forskellen mellem de her to. De tjener penge på spreadet, og så kan det godt være, at der er ingen commission, men det er stadig dyrt for dig. Rigtig dyrt. Det er bare en form for skjulte omkostninger. Men der er der ikke narer.